En som vet øyelig nekk om nikotin og tobakk, hun heter Charlotta Pisinger. Hun iverlakne og hun professor i tobaks- og nikotinforebygging. Og vi faktisk så heldige at vi har henne her til åkken og i det. Hun får greie åkken fra om gongtene og i nikotinvøren og hvordan hese her vørene avvarsker åkken. Hjertelig velkommen, Charlotta Pisinger. Og du har ordet nu. Vær så god. Tak. Ja. Tak for den varme velkomst, og tak for at sætte fokus på det her emne. Ja, jeg får hjælp lige om lidt. Sikke en fantastisk smuk dag. Jeg har boet på Færøerne for 35 år siden i Klaksvík, som ung læge på Klaksvík sygehus. Og jeg har ikke turet at komme tilbage, fordi jeg havde så gode minder. Så det er fantastisk at være her igen. Ja. Og mit foredrag hedder "Det smager af slik, men ødelægger børns hjerner". Se, for 20 år siden, der var det de her klassiske tobaksvarer, og især cigaretter, som vi skulle forebygge. Og i dag så bliver vores børn udsat for et hav af forskellige nye produkter. Lad os lige kigge på, hvad det er, vi skal tale om i dag. Der findes overordnet 4 kategorier. Der findes dem, der har tobak og bliver varmet op. De hedder opvarmet tobak. Så er der dem, der også har tobak, men puttes i munden. Det er snus. Det er tykketobak, tobaksbestiller. Så er der dem uden tobak, som er nikotinbaseret. Det er e-cigaretter, også kaldet vapes. Og så er der det nyeste skud på stammen, som heller ikke indeholder tobak, men som indeholder nikotin, og som hedder nikotinposer, og her kaldes det hvid snus. E-cigaretter eller vapes indeholder som sagt ikke tobak. De indeholder en væske, der hedder glycerin eller propylenglykol, og så er der nikotin og smagstoffer i. Den væske, den bliver varmet op, og så inhalerer man den, og så kommer der så noget damp, og man inhalerer den ned i lungerne, og nikotin optages med blodet. Så er der de produkter, man putter i munden, som bliver kaldt snus, som en overordnet kategori. Men det er faktisk flere forskellige produkter. Der er både snus og tykketobak, som begge indeholder tobak, og så er der nikotinposerne, det hvide snus uden tobak. Og de unge, de kender ikke forskel på den. Der er ældre brugere, som siger, jeg vil have den, hvor man får sådan noget brun sovs ud, men de nye hvide, de giver ikke den der misfarvning af tænderne. Og hvorfor er de her produkter kommet på markedet? Det er jo ikke noget, der falder fra himlen. Vi har været fantastisk dygtige til at forebygge rygning. Tobaksforebyggelse er faktisk en af de største succeshistorier inden for forebyggelse. Jeg er klar over, at på Færøerne går det ikke lige så hurtigt, som man ville ønske. Men rundt omkring i verden, i næsten alle lande, så har man set et stort fald i rygning i de sidste årtier. Og det er jo en kæmpe udfordring for tobaksindustrien. Hvordan skal de overleve? Så de har været nødt til at opfinde nogle nye produkter, som kan tiltrække nogle nye kunder. Udadtil så fortæller de befolkningen og politikerne, at produkterne er lavet til de stakkels gamle rygere, der ikke kan eller vil holde op med at ryge. Det er et alternativ til rygning. De græder krokodilletårer over. De vil aldrig have, at børn og unge bruger disse produkter. Men al marketing er målrettet unge mennesker.
Det her slide er en præsentation, som kom fra British American Tobacco, hvor de havde deres investorer samlet. Og hvad skriver de om deres mission? De skriver, vores mission er at stimulere de unges sanser. Det er ikke at få rygerne til at holde op. Hvordan gør de så det? Nej, det her det er så deres drømmescenarie, ikke? Nikotin, anytime, anywhere. Nikotin, anytime, anywhere. Og hvordan gør de så det? De betaler influencer til at markedsføre de her produkter for dem. De ved godt, at det her det er den direkte vej til børnenes hjerter. De unge mennesker, de identificerer sig med dem, der er en lille smule ældre end dem selv. De beundrer dem. Så det går lige ind i hjertet på dem. Det er deres rollemodeller. Og hvis de er blevet så populære ved at bruge hvid snus eller ved at vape, jamen så må jeg også hellere starte. Fordi så bliver jeg også populær og begynde og bliver lige så cool som dem. Den her unge fyr, Anton Lewis, han kom på sådan en luksusferie med spa-hotel, og så bagefter kunne han skrive, jeg elsker de små hvide pouches, de er ikke for store, og vigtigst af alt, så både dufter og smager de fantastisk. Hvis man er ung og beundrer Anton Lewis, synes han er en lækker fyr, eller gerne vil ligne ham, jamen så begynder man selvfølgelig også at bruge de her små hvide nikotin-pouches, hvid snus. Og så opfordrer de unge til at dele, til at anbefale det til en ven. De sammenligner det med slik, #sweetlover, og der er endda nikotinposer, hvid snus, der hedder Candies. De betaler kioskejere for at placere produkterne lige ved siden af kassen, lige ved siden af slik, chokolade, is. Og da jeg var inde i Danmark for at se, om jeg kunne købe sådan en vape, en e-cigaret, så fik jeg tilbudt gratis slikpose i alle fremtidige ordre. Vi har en del undersøgelser, der viser, at når unge mennesker, de bruger de her produkter, og de smager af slik, jamen så har de en opfattelse af, at det er uskadeligt. Hvordan kan noget, der smager af jordbær, af chokolade, af kage, være skadeligt og lovligt, og man kan få det i hver eneste kiosk? En dokumentar har også vist, hvordan de arbejder i Danmark. Industrien, de gemmer sig bag store konsulentfirmaer, der inviterer unge mennesker til store gratis fester med underholdning, gratis mad, masser af spiritus, og så får de goodie bags med de her nye produkter. Og så bruger de dem og tager selfies af sig selv og spreder budskabet til deres venner. Det her, det er noget, I skal bruge. Så sponsorerer de sportsbegivenheder. De sponsorerer modeure. De samarbejder med modeblade. Så de unge mennesker, de er udsat så mange steder, så det er en naturlig del af deres hverdag. De her produkter bliver noget, der er en social norm. Nikotinindustrien har været fantastisk dygtige til at opfinde produkter, der skjuler for de voksne, hvad det virkelig er. Kan I se, hvad det er? Det er e-cigaretter. Det er ikke legetøj, det er ikke ure. Man kan også få det som fidget spinners, man kan få det som en hættetrøje, hvor man suger af den her snor, men så får man så e-cigaretvæske op, eller damp op. E-cigaretter kommer nu også med Gameboys og som smartphone, så de unge mennesker behøver aldrig undvære det mest uundværlige, e-cigaretten og deres smartphone. Og marketingen virker. WHO har lige udgivet en rapport, der viser, at børn mellem 13 og 15 år, der er 9 gange så høj andel af brugere af de her produkter, som der er hos voksne. Så industrien har været utrolig effektiv. De har målrettet marketing mod børn og unge, og det er børn og unge, der bruger produkterne. Og vi ser det over hele verden.
Det er ikke bare her. Det er et udbredt problem i hele verden. Og endelig så er det også meget vigtigt for dem, at produkterne er billige, så de unge har råd til den. Så både hvid snus og e-cigaretter vil være billigere end tobak, så de kan få de unge hugt. Hvordan får de så fat på dem? Jamen, hvis de ikke kan få den i den nærmeste kiosk, så kan de jo gå på nettet, og så kan de klikke, ja, jeg er 18 år, selvom de er 13, og så får de den tilsendt. Det kan godt være, at nogle af dem bliver stoppet i tolden, men der er rigtig mange, der kommer frem til de unge. Det ved vi. I Danmark og i mange andre lande, jeg har ikke data herfra, men det mest populære, det er faktisk at gå på de sociale medier, gå på Snapchat, Instagram, Facebook, og så skrive e-cigaretter, eller i Danmark kalder vi det puffbars, så derfor står der puffbar. Og så får man tilbudt, at der kommer en ud på knallert og leverer det. Skal det være i skolegården, skal det være i parken, hvor vil du have den bragt hen? En ung dansk forsker har oprettet en falsk profil på Snapchat med et 13-årigt barn, og skrev netop puffbar e-cigaret. Og i løbet af en time, så havde han fået 77 venner, som også tilbød stærke smertestillende, cannabis og coke. Og det samme skete, da han gik på Facebook. Så blev han tilbudt at komme på det sorte marked, hvor der var fake ID-kort, morfin og stjålne varer. Så de unge mennesker er derude, de er på de sociale medier, det er deres naturlige habitat. Og når de først begiver sig derud, så er der også nogle andre farer. En anden fare er, at de her produkter i høj grad også bliver tilsat nogle illegale stoffer. Jeg ved ikke, hvordan det er her. Det er ikke undersøgt. Vi har heller ikke undersøgt omfanget i Danmark, men vi har rigtig mange unge, der bliver indlagt på skadestuen med psykoser eller kramper, bevidsthedspåvirkning, fordi der er tilsat et eller andet i deres e-cigaret. I England har de lavet en undersøgelse, hvor de konfiskerede en masse vapes, e-cigaretter i skolerne, og de fandt, at 1 ud af 6 af de her vapes, de indeholdt illegale stoffer. Og det var især det, der hed Spice, et syntetisk cannabinoid, som er meget mere potent end cannabis, og det giver nogle af de her symptomer, som I kan se, åndedrætsproblemer, kramper, hallucinationer, og kan give hjertetilfælde. Der er mange myter omkring de her produkter. Og måske den mest udbredte myte er, at det er bedre at bruge et nikotinprodukt, i stedet for at begynde at ryge. Rigtig mange forældre er meget tilfredse med, at deres børn de går med en snuspakke i lommen, fordi så er de ikke begyndt at ryge. Så gør det ikke noget. Men ville vi sige, ej, hvor er det godt, der er lidt færre unge, der bruger heroin. Til gengæld har vi rigtig mange unge, der er begyndt kokain. Nej, det vil vi jo ikke. Vi vil sige, at vi har fået et nyt problem, og det skal vi også gøre noget ved. Rigtig mange af dem, der bruger de nye produkter, de vil aldrig være begyndt at ryge. Vi ser for eksempel en superhøj andel af brugere blandt unge idrætsudøvere, blandt lægestuderende, blandt sygeplejestuderende. Der er ikke den der sociale gradient, som vi kender fra rygning. Det bliver som sagt opfattet som uskadeligt. Forældrene har ikke forbudt det, så det bliver bredt ud til os de unge, der aldrig vil være begyndt at ryge. En anden myte er, at det er præstationsfremmende. Så der er sportsgrene, hvor op til 80% af de mandlige udøvere af sporten, de bruger produkterne. Og hvorfor er den her myte kommet, tror I? Jamen, det er jo nogen, der gerne vil have solgt et produkt. Og når de unge fyre her går på deres sociale medier, så får de sådan nogle posts,
Hvis du ikke har nogen muskler, så er du slap. Hvis du begynder at bruge snus, jamen, så får du masser af muskler, så kan du løfte 100 kilo. Sandheden her er, at nikotin ikke er præstationsfremmende. Det står ikke på antidopingslisten. Der er nogle studier, der er lavet på det her område, som for eksempel viser, at dyr, der har fået nikotin, de har svagere lårmuskel, mindre styrke i lårmusklen, og i de her løbetest, de der trædemøller, der løber de også langsommere. Og når de får en skade, så regenererer de ikke ordentligt. Der er også en oversigtsartikel, der inkluderede 10 studier, hvor der var forskellige forsøg med nikotin til sportsudøvere. De 7 af dem fandt ingen forskel. 1 fandt bedre effekt, men 2 fandt faktisk dårligere effekt på deres sportsresultater med nikotin. Så det er en myte, at nikotin er præstationsfremmende. Nikotin stop derimod, det giver bedre sportsresultater. I det her den her meget store oversigtsartikel, baseret på over 13.000 personer, der fandt man, at dem, der havde holdt op med at tage nikotin i 3 måneder, de forbedrede deres sportsresultater. De skulle selvfølgelig ikke holde op med at tage nikotin sådan lige 24 timer før, fordi så var de præget af abstinenser. Så havde de det ikke så godt. En anden myte, det er, at nikotinen, det fremmer det akademiske evne til at koncentrere sig, til at præstere, for eksempel til eksamen. Men heller ikke det her er sandt. Og vi ser unge mennesker, der netop bliver indlagt i skadestuen, fordi de ikke tager snus til hverdag, men så havde de lige taget 2 snusposer op før eksamen, og så blev de super dårlige. Hjernen fungerer bedre uden nikotin. Her er et eksempel på en undersøgelse, hvor man gav nikotin til nogen, og nogle andre fik ikke, eller placebo. Og så dem uden nikotin, de klarede sig bedre, mens dem med nikotin, de løste deres opgaver hurtigere, men de lavede mange flere fejl. En tredje myte er, at nikotin og snusposer er gode til rygestop. Og det er heller ikke sandt. Heller ikke for vapes er det sandt, at det er bedre end noget af det, vi kender til af rygestopmidler. Hvis vi ser på for eksempel Danmark. Nikotinprodukter erstatter rygning er også en myte. Hvis vi ser på for eksempel Danmark, så kan I se, at andelen af dem, der bruger snus og e-cigaretter, den er steget meget, meget dramatisk inden for de seneste 5 år. Mens andelen af rygere er faldet kun ganske lidt. Så det har ikke forhindret, eller det har ikke hjulpet til med at nedsætte andelen af rygere. Det skal så også bemærkes, at prisen på tobak, på cigaretter, den steg 20 kroner i løbet af de her år. Så det fald, vi ser i andelen af rygere, er formentlig forårsaget primært af den store prisstigning. Sverige bliver oftest fremhævet som at tobaks- og nikotinindustrien som rollemodelland. Og hvordan ser det så ud for dem? Jamen, som I kan se hernede, der var næsten ingen piger, der brugte snus. Der var mange drenge. Men så kom nikotinposerne, det hvide snus, og så tordnede det opad med andelen af unge, der også piger, især piger, en stor stigning der, som brugte snus. Rygning, det var faldet og faldet og faldet og faldet og faldet. Og så kom nikotinposerne, og nu er rygning begyndt at stige. Så det har ikke forhindret rygning heller i Sverige. Nikotinprodukter erstatter ikke rygning. Det vi ofte ser, det er, at de her produkter, de bruges som et supplement til rygning, ikke et alternativ. Så
Man køber måske produkterne, fordi man har hørt, de er gode til at stoppe med at ryge. Men så længes man efter sine cigaretter, og så bruger man så både og. I det her studie fra nordiske lande med mellem 15 og 16-årige, der er der rigtig, rigtig mange, der bruger 2 eller flere produkter. I Færøerne er det mellem cirka 30 og 40% af de 15-16-årige, der bruger 2 eller 3 produkter samtidig. Man hører også ofte, at det er skadereducerende produkter. Det er det, industrien siger. Og det er især for e-cigaretter, der er der sådan en mantra med 95% mindre skadeligt. Hvor kommer det der magiske tal 95% mindre skadeligt fra? Jamen allerede i 2015 udgav de engelske sundhedsmyndigheder en rapport, hvor de konkluderer, at e-cigaretter er 95% mindre skadelige end cigaretter. På det tidspunkt havde jeg udgivet et systematisk review året før. Det blev ikke inkluderet. Der blev kun inkluderet, det hele var baseret på en eneste artikel. Og det var en artikel, som var sådan eksperter, en håndfuld eksperter. 2 af dem havde aldrig arbejdet på tobaksområdet. Og 2 af dem, de havde interessekonflikt med tobaksindustrien. Og de konkluderer selv, at svagheden ved denne her artikel, de skrev, det var, at vi faktisk mangler evidens for skade på de meste produkter, på de meste kriterier. Ikke desto mindre, så går de engelske sundhedsmyndigheder altså ud og laver den her konklusion, at det er 95% mindre skadeligt. Og i dag, så er det bliver brugt hele tiden. Og alle tror på det, når det er de engelske sundhedsmyndigheder. Hvordan kunne de tage fejl? Men det med, at det er skadereducerende, det er sådan den gode gamle historie med filterprodukter, light, ultralight, lav tjæreindhold, alle mulige ingen tilsætningsstoffer. Tobaksindustrien har i 50-70 år for at overleve smidt nye skadereducerende produkter på markedet, for ikke at miste de kunder, der ville holde op, fordi det var farligt at ryge. Så derfor så vil de hellere skifte over til et mindre skadeligt produkt. Og det er også det, de lokker rygerne med nu. Det er mindre skadeligt, hvis du skifter til noget andet noget, i stedet for at holde helt op, som jo er klart det bedste for sundheden. Vi skal også forstå, når vi nu taler om folkesundhed, at indflydelsen, impactet på sundheden, ikke kun består af, hvor toksisk, altså hvor giftigt et stof er, men også hvor mange mennesker, der bruger det. Så jeg vil give jer et eksempel. For eksempel, hvis vi ser på heroin. Det er virkelig, virkelig skadeligt for den enkelte bruger. Men der er utrolig få i samfundet, der bruger heroin. Og derfor så har det kun en lille skade på befolkningens sundhed. Omvendt, hvis vi ser på alkohol, så er det i moderate mængder ikke så skadeligt for helbredet, men fordi der er så mange, der bruger det, så har det en meget stor impact, meget stor indflydelse på befolkningens sundhed. Så hvis de her nye produkter, som muligvis er en lille smule mindre skadelige, de bliver udbredt til en stor del af befolkningen, kan det have en meget, meget negativ indflydelse på folkesundheden. Men lad os kigge lidt mere på nikotin. Man hører ofte, at nikotin, det er ikke værre end at drikke en kop kaffe. Det bliver endda sammenlignet med i reklamer med, at man kan tage sådan detox ved at bruge hvid snus, at afgifte. Og det er direkte løgn. Nikotin er et
insektgift, som meget hurtigt bliver overdoseret. De lette symptomer, det er træthed, det er hovedpine, svimmelhed, mavesværter, kvalme, man kan kaste op, hjertebanken, koldsved. Og hvis der er også svære symptomer på forgiftninger, og små børn er også døde af det, hvis de for eksempel er kommet til at drikke noget e-cigaretvæske. Dyr dør af, og hunde af at spise nikotinposer på gaden, eller snusposer. Jeg vil fortælle jer et par cases fra Danmark, nogle unge mennesker. Her er det en 17-årig ung mand. Han er ved at blive smidt ud af gymnasiet. I 1. G klarede han sig rigtig godt, men nu har han indre uro. Han har hovedpine, han er kronisk træt, han kommer hjem og går direkte i seng, sover hele eftermiddagen. Han forsømmer sin skole, og han forsømmer sin sport. Forældrene er meget bekymrede, de tænker faktisk, at det er noget psykisk. Det viser sig så, at han bruger 20 stærke nikotinposer om dagen. Han sover med 2 nikotinposer, og han tager en, så snart han vågner. Han kommer i en længerevarende nikotinafvænning, har tilbagefald, men til sidst lykkes det at få ham nikotinfri. Alle hans symptomer forsvinder. Han klarer sig super fint i skolen igen, fagligt og socialt, og går til sport igen. En anden case er en 15-årig pige. Hun har været glad og i trivsel, og nu har hun hele tiden kvalme, ondt i maven, madlede, kan ikke spise noget, taber i vægt. Forældrene er meget bekymrede. De tænker på, om hun har anoreksi, eller om det er måske en tumor i maven. Og så er der en lærer, og hun betror sig til, så det finder ud af, at hun faktisk dagligt bruger rigtig meget e-cigaretter. Og forældrene har ikke vidst det, fordi hun dufter bare af mango. Hun bliver hjulpet til at komme ud af sin afhængighed, og alle hendes symptomer forsvinder. Og der er rigtig mange unge, der går med de her nikotinforgiftningssymptomer, som vi fejltolker som dårlig trivsel. Nikotinen kommer via blodet op til hjernen, og op i hjernen, der udløser det dopamin. Dopamin er et lykkestof, som udløses, når vi gør ting, der er godt for os. Når vi spiser god mad, når vi griner sammen med venner, når vi scorer et mål, når vi har sex eller lignende. Det vil hjernen have mere af. Den vil gerne genopleve det. Dopamin, udskillelsen ved nikotinbrug, er lige så høj som ved kokain eller heroinbrug. Så det betyder, det er, at nikotin er lige så afhængighedsskabende som kokain. Nikotin er lige så afhængighedsskabende som kokain. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der vidste det, men der var i hvert fald ikke særlig mange i Danmark, der vidste det. Nikotin kan noget. Selvfølgelig er der en grund til, at man tager det. Det er et rusmiddel, så det kan både få en til at slappe af, og det kan kvikke en op. Det er nogle positive effekter, som ved alle rusmidler i starten. Så det starter med, at man bruger det, når man hygger sig sammen med vennerne, når der er fest. Man bruger det altid sammen med andre. Man bruger det af lyst, fordi man oplever en form for velvære. Så går der desværre ikke særlig lang tid. Og for nogle unge behøver der ikke gå mere end et par uger, og så sker det her. Så skal de bruge det hver dag. De skal også bruge det alene. De bruger det, fordi de er nødt til det, for at dulme deres abstinenser. Hvis deres mor har røget i graviditeten, så er deres receptorer i hjernen, de er allerede vant til nikotin, og så går det ultra hurtigt med at blive afhængig. Den her proces, det kaldes toleransudvikling, og det sker med alle rusmidler. Alkohol, hash, heroin, kokain, det er samme forløb.
Og så hænger man i en afhængighed. Og det her, det er det grimme ansigt af afhængigheden. I Danmark kalder man e-cigaretter for puffbars. 12-13-årige piger står nede i en kælder og giver blowjobs til voksne mænd for at få en e-cigaret. Og hvorfor gør de det? Det gør de sikkert ikke, fordi de synes, det er sjovt, eller fordi de har lyst. Det gør de, fordi de er afhængige, fordi de vil slippe for abstinenser. Den fysiske afhængighed kan være meget stærk og grim hos nogen. Man har en frygtelig trang, man kan ikke være i sig selv, man kan ikke være i sin egen krop. Så stærk trang har man til at tage nikotin. Og de fysiske symptomer kan hos nogen være slemme. Man har svært ved at koncentrere sig, man bliver rastløs, indre uro, vred, irritabel, frustreret, nedtrykt, ked af det, angst, nervøs, man får svært ved at sove. Man bliver sulten. Der er mange andre symptomer også. Hos nogle er de ikke så stærke, hos andre er de meget, meget stærke. Jeg kan huske, det er nu fra rygning, men engang, da jeg var ung og på rygestophold, der var en voksen mand, der var holdt op med at ryge om søndagen om morgenen. Og ved midnatstid, der var han så desperat efter at få en smøg. Han kom i tanke om, at der lå 2 cigaretter i hans skraldespand, i hans skraldepose. Og midt om natten i regnvejr kravlede han op i affaldscontaineren for at rode efter sin skraldespand, eller skraldepose, for at finde de 2 cigaretter. Og der gik det op for ham, hvor afhængig han var. Så hvis vi ser sådan en dag, så fra morgen til aften, hvis man ikke tager nikotin, så har man det sådan meget godt for det meste. Hvis man så bruger nikotin og er afhængig af nikotin, jamen så har man det godt, når man tager sin nikotin. Så man starter om morgenen med at have det skidt, og man skynder sig at tanke op med nikotin for at kunne fungere på arbejde og i skole. Men hver gang man dukker under, og ikke nikotinen er kommet ud af blodet efter en halv time, en time, halvanden time, så begynder man at få det rigtig ubehageligt. Det føles som stress. Den hyppigste grund til, at unge bruger nikotinprodukter, er ifølge dem selv for at slappe af. De forveksler deres nikotinabstinenser med stress. Men forskningen viser, at det er lige omvendt, at når de stopper med at tage nikotin, så får de mindre stress. De bliver mindre deprimeret, mindre angste. De får bedre humør, bedre livskvalitet. Derudover er der så også en social afhængighed. Hos unge er den sociale afhængighed meget stærk. Hver gang man er til fest, får lidt at drikke, skal møde nogle nye venner, man ikke kender endnu. Det er virkelig svært for den med den sociale afhængighed. Og så er der den psykiske afhængighed, hvor man bruger nikotinen som en mental krykke. Hver gang livet er svært, hvis man skal til eksamen, hvis man skal lave noget, hvor man virkelig, bare det her lykkes, så tror man, at man ikke kan klare sig uden sin krykke, uden sin sut, nikotinen. Så har de unge mennesker mistet deres autonomi, deres frie vilje. De sidder i den her afhængighed, i det her fængsel, og nogle af dem kommer ikke ud af det resten af livet. Derudover så er det dyrt i længden, hvis man skal have det og efterhånden opbygger et stort forbrug, så koster det mange penge. Så meget af det, de gerne vil, det er at købe nyt tøj, gå i byen med deres venner, hygge sig på en café. Det har de ikke råd til. Og når de bliver ældre, så har det, hvis man har et forbrug, der koster 1.000-2.000 kroner om måneden, jamen så kan det også have en indflydelse på, hvor lang uddannelse man vælger, hvor man har råd til at bo, hvad man har råd til at spise, eller om man prioriterer sin nikotin eller sin medicin. Det er utrolig bekymrende, at de her produkter fås med meget høj nikotinstyrke. E-cigaretter
mange af dem, de kommer i 5% svarende til cirka 2,5 cigaret. Undskyld. Snus, der er for eksempel Siberia, som er det 3. mest populære her på Færøerne, har jeg fået at vide. Der er et sted mellem 3 og 5 cigaretter i én pose. Jeg bliver ved med at hoppe. Og så er der så også nikotinposer hvid snus, som kan indeholde op til 10-12 cigaretters nikotin. Hvad det gør ved de unge mennesker på lang sigt, det tør jeg slet ikke tænke på. Og nogle af drengene synes, wow, det smadrer sjovt at overdosere det her. Prop en masse snus op i munden, og så få den der rus, som man får af det, og så en massiv forgiftning, så går de ud og kaster op bagefter. Et andet stort problem er, at e-cigaretter nu fås i så store pakninger, så man løber aldrig nogensinde tør for den. 50.000 inhalationer er der i den her vape. Det svarer til 200 pakker cigaretter. Ikke 200 cigaretter, 200 pakker cigaretter. Så de skal aldrig tænke over, hvornår skal de ned i kiosken igen i morgen og have fat i deres drug. Der er et svensk studie med 1000 unge mennesker, hvor man har målt nikotinniveauet i deres urin. Og der er cigaretbrugerne, kan I se, ved siden af dem, der bruger hvid snus og snus. De har næsten dobbelt så høj nikotinindhold. Så er der e-cigaretbrugerne, de har også højere koncentration. Og så er der dem, der bruger lidt af hvert, og de har også meget højt, ligesom snusbrugere, meget højt indhold. Eller niveau af kotanin, et nedbrydningsprodukt af nikotin. Og hvad betyder det? Jamen, det betyder jo, at de er meget mere afhængige end almindelige ryger. Lad os kigge lidt på hjernen. I teenageårene op til 25 års alderen er hjernen under ombygning. Der er nogle nervebaner, der bliver styrket, og andre bliver nedlagt. Der er især 2 områder i hjernen, der interesserer os. Det ene er det limbiske system, kaldet reptilhjernen. Det er der, hvor følelserne, impulsiviteten sidder, nysgerrigheden. I kan jo genkende det fra jeres teenager. Og så er de meget belønningsdrevne, de gider jo ikke at vaske op, hvis de ikke får 10 kroner for det. Og så er der pandelapperne. Pandelapperne, det er det, som vi primært bruger, når vi bliver voksne. Det er der, den analytiske og rationelle tænkning ligger. Det er der, hvor man begynder at få selvkontrol, hvor man kan vurdere egen adfærd, og hvor man kan overskue sine handlinger i fremtiden. Og så skal de 2 dele af hjernen lære at kommunikere sammen. Når man så bruger nikotin, så styrker man det limbiske system, hvorimod pandelapperne, de bliver underprioriteret. Så det dominerer, og kommunikationen mellem de 2 hjerneområder, de bliver sværere. Så de unge, de sidder fast i en teenagehjerne, og de har lav selv- og impulskontrol, og de bliver ved med at være belønnings- og følelsesdrevne. Der er lavet en del dyreforsøg. Her er det rotter, hos unge rotter, der blev udsat for nikotin. Der så man angst og uro, men det så man ikke hos voksne dyr. Så det er den unge hjerne, der er modtagelig over for nikotinens skader. Her er der et tvillingestudie, 600 enæggede teenage-tvillinger. Der var ingen forskel i deres opmærksomhedsmålinger, score fra start. Så begyndte den ene tvilling at ryge, og den anden gjorde ikke. Og der så man, at den tvilling, der røg eller brugte nikotin, havde meget dårligere opmærksomhed, når de blev ældre. Et andet utroligt spændende, flot studie er fra USA, hvor 12.000 børn i alderen 9-10 år, de blev fulgt i 2 år. Man scannede deres hjerner, og man udførte en masse kognitive test. Og der så man, at
de unge, der havde prøvet nikotin, typisk e-cigaretter, og de behøvede ikke et dagligt forbrug. De havde en mindre hjernemasse, og de havde sværere ved at lære. Og der er taget højde for rigtig mange faktorer, som der også kan have en betydning for hjernens vækst. Et andet spændende studie er dyrestudie, hvor man i det først har givet saltvandsindsprøjtninger til rotterne i et rum, og så giver man indsprøjtninger med kokain i det andet rum, og til sidst så kan rotterne selv vælge, hvilken et rum de vil være i. Og de fleste dyr, de vælger at være i det rum, hvor de fik kokain, fordi der blev dopamin udløst. Wow, det var lækkert. Så laver man forsøget igen, og så får de nikotin først. Og nikotin er også et rusmiddel. Så når de så får kokain oveni, så genkender hjernen det rusmiddel. Den er blevet primet, forberedt allerede. Den kan genkende det, og derfor så vil de i endnu højere grad være i det rum, hvor de fik kokain. Fordi det var lækkert, det var noget, de kendte. Og det kaldes en gateway-effekt, og vi kender det også fra rygning. Vi har nu evidens for, at både e-cigaretter og snus, hvid snus, de tredobler sandsynligheden for at begynde at ryge. Samlet set med vores viden er, at nikotin skader den umodne hjerne. Man får sværere ved at lære og koncentrere sig. Man har øget risiko for angst og depression. Man har øget risiko for at bruge andre rusmidler. Dårligere selvkontrol. Man er mere impulsstyret. Man har dårligere ved at håndtere stress. Så er der nogle af jer måske, der vil sige, jamen dem, der har dårlige nerver, dem, der har psykisk sygdom, vil de ikke begynde at tage nikotin, vil de ikke begynde at ryge for at selvmedicinere? Ja, det vil de. Det har vi også evidens for, at det sker. Og der er også andre faktorer. Gener, miljøer spiller også ind. Både på, om man begynder at bruge nikotin, og om man udvikler psykisk sygdom. Men der er også en direkte toksisk effekt af nikotin på hjernen, som øger risikoen for de her psykiske sygdomme. Derudover har nikotin negative virkninger på kroppen, på graviditeten, blandt andet dødfødt børn, øget risiko for det, på hjertet med blodpropper, på munden. Og selvom nikotin ikke er kræftfremkaldende, så hvis der er en kræft i gang, så ser det ud, som om nikotin er sådan lidt brænde på bålet på den eksisterende tumorvækst, og der er også dårligere effekt af kemoterapi. Og det ser også ud til, at nikotin nedsætter fertiliteten. Når vi ser på helbredseffekter af e-cigaretter, så kender vi ikke langtidskonsekvenserne endnu, fordi de kun har været på markedet i cirka 15 år. Man kan også ryge fra man er 15 til man er 30 uden at tage skade, eller uden at få symptomer på skade. Men der er allerede de undersøgelser, vi har på nuværende tidspunkt, de viser meget bekymrende resultater med alvorlige negative effekter på hjertet, på lungerne, kræft. Og så kender vi også de akutte symptomer, hoste, forbrændinger ved at de eksploderer, kvalme, irriteret hals osv. En af de akutte ting, som jeg vil nævne, det er en sygdom, der hedder EVALI, en akut alvorlig lungesygdom. Der er registreret over 3.000 personer med den her sygdom. De allerfleste har været unge. De kommer i respirator. Over 60 af dem er døde. Langtidsskaderne af nikotinposer, hvid snus, kender vi heller ikke endnu. Men det er jo alt det med nikotin, jeg har talt om, både på hjertet, på graviditeten, på fertiliteten, og de orale symptomer, mundsymptomer. Og i Danmark er det 6 ud af 10 tandlæger, der siger, at de ser det her
flere gange eller hos mange patienter. Det er et eksempel på, hvordan det kan se ud, hvor man for eksempel sådan en ung person, der har en ætsningsskade i munden, der hvor han lægger sin snus. Så industrien vil have os nærmest til at sige, at det er mere sundt at tage de her produkter. Men tobak er det mest skadelige legale produkt, vi overhovedet kender. Det slår mere end halvdelen af brugerne ihjel. Så hvis vi siger, at bruge cigaretter, det er som at hoppe ned fra 20. sal, så er det at bruge de nye nikotinprodukter, det er måske som at hoppe ned fra 10. eller 15. sal. Vi ved det ikke endnu præcist, men det er i hvert fald skadeligt. Og at hoppe fra 10. eller 5. kan være slemt nok i sig selv. Og helt til sidst, så vil jeg sige, hvis vi ser på en befolkning, alt det røde, det er der, hvor nogen tager skade. Det er ikke rygerne. Det er de fleste af dem det er unge mennesker. Deres risiko, den går fra 0, og så stiger den. Den bliver ikke reduceret. Så er der rygerne, det er en lille del af befolkningen. Her var det omkring 18%, så vidt jeg forstod. Og de fleste af rygerne, 88% så jeg i går, de fleste af rygerne, de vil gerne holde op. De skal hjælpes til at holde op. De skal ikke skifte til et produkt, der måske kan reducere deres skade en lille smule. Så tilbage er der en lille bitte andel af befolkningen, der muligvis kunne have en glæde af den. Men den allerstørste del af befolkningen, de vil blive skadet af produkterne. Så unge mennesker, de har ikke brug for nikotin, de har brug for mad, rent vand, frisk luft, masser af bevægelse, god uddannelse, masser af fællesskaber og kærlighed. Tak. Vi siger også mange tak. Det var meget tankevækkende.